det var her i København, et eller andet sted, jeg skulle optræde sådan nogle IT-dudes og dudinder. Jeg ved ikke, hvad der er. Et eller andet med computer. Ja. Og så skulle jeg ligesom optræde der, og så på et tidspunkt, så hører jeg sådan noget. Og jeg tænker, en ting er, hvis man ikke synes, det er sjovt, det jeg laver, men prøv at holde kæft, mens du står der, ikke? Og så kommer ligesom sådan en lille grim bulldog-hund løbende, og begynder bare at skamme bolden mit ben, altså på scenen. Og jeg kan se, at ejeren står med snoren, altså over i døren, ikke? Hvor jeg ligesom er sådan, gider du at fjerne? Så ejeren kunne i princippet gøre sådan der? Nej, altså den var ikke i snoren. Hun havde løsnet den, fordi det synes hun var en passende lejlighed at gøre det til. Så ejeren stod med en tom snor? Hun stod ligesom en tom snor og grinede, hvor jeg sådan, gider du at fjerne den? Hvor hun sagde, han kan ikke lide, at man hunser mere. Okay. Jeg kan ikke lide, at man boller med mig. Så må vi bevare, så må vi ikke forstyrre hertugen, altså. Men var det ikke også blandet bittersweet, fordi det giver vel også lidt grin, når du står... Altså... Ja, jeg lod den gøre sig færdig, fordi jeg tænkte, man kan heller ikke stoppe det der, men det virker som om, hun bare havde vendet sig til at blive kopuleret af sin hund, altså. Ja.